Så kører vi. Jeg har glædet mig sindssygt meget til at lave det her indhold, fordi det handler om YouTube og markedsføring, og det er to ting, som jeg bare brænder helt vildt for. Jeg har en baggrund inden for YouTube. Jeg har været fuldtids-YouTuber i nogle år, og har skaffet over 14 millioner danske longform visninger på YouTube. Så efter det, da jeg besluttede mig for, at det var ikke det, jeg gad alligevel, så har jeg beskæftiget mig med simpelthen, hvordan virksomheder kan bruge YouTube som markedsføringsplatform. Fordi YouTube er så fed en kanal, der er så mange, der bruger det, og lad mig bare stoppe med at ramble, fordi man kan sige, du har jo allerede vist en eller anden interesse for det, og du er sikkert allerede overbevist om, at YouTube faktisk er en god idé til markedsføring. Så lad os bare springe ud i nogle rigtig gode eksempler, jeg har med her. Jeg skal vise nogle forskellige cases. Jeg skal vise den effekt, det kan have at bruge YouTube til markedsføring, og så vil jeg til sidst fortælle dig, hvordan du egentlig selv kommer i gang med at gøre det samme for din forretning. Helt til at starte med, så har jeg et eksempel med fra det sted, hvor jeg arbejder til dagligt, ud over min egen virksomhed, og det er Dineo. Fordi der kom jeg til for nogle år siden, og vi begyndte at lave videoer, som for eksempel, hvad er moms, og hvad er den her rubrik, hvad handler den om, og alle de her skatterelaterede søgninger. Og de er rigtig svære at rangere på, fordi som I kan se her, så noget af det, som der konkurrerer, det er faktisk sådan noget som Skattestyrelsen, det er sådan noget som Erhvervsstyrelsen osv., som rigtig gerne vil ligge på de her termer, fordi de er en autoritet. Og Google har bare en interesse i at gøre de her autoriteter til dem, som popper naturligt øverst frem, fordi det afspejler bare en eller anden form for troværdighed. Så det er rigtig svært, og lige nu, der kan man sige, der ligger vi nummer 1 med bloggen her. Nogle gange ligger Skattestyrelsen nummer 1, og nogle gange er det en af vores videoer, der ligger nummer 1. Noget af det, som jeg gerne vil illustrere lige præcis med den her søgning, det er for det første, læg mærke til, hvor meget vi fylder på side 1. Fordi noget af det, som alle jer så har beskæftiget jer med SEO i det hele taget, og skrevet indhold til en blog eller en ordbog eller noget af den stil, noget af det, som I godt ved, det er, at det er sygt svært at komme til at ligge på side 1, især above the fold, med mere indhold fra det samme domæne. Fordi normalt så det, som man vil gøre, det er, at man vil vælge at sige, vi laver en side, som handler om, hvad er moms. Og så skal vi faktisk helst ikke lave mere indhold om det her, fordi så går vi ind og kannibaliserer på vores egne resultater, og så ender vi med at lave videoer, som ligger og så ender vi med at lave indhold, altså blogsider, som ligger og konkurrerer med hinanden, og hvis de gør det, så ender de for det meste begge to med at tabe. Så har man ikke nogen vinder, og så er det modstanderen, eller konkurrenten hedder det, som vinder på den her søgning. Noget af det, som der er det fede ved videoer, som jeg gerne vil påpege rigtig hurtigt, det er, at når vi laver både et blogindlæg og flere videoer om det samme emne, så ender vi jo faktisk med at kunne have flere resultater, der ligger på side 1. Og der er mange eksempler på det her, altså hvor vi ender med faktisk at overtage hele above the fold, så hver gang folk søger på, hvad er moms, så er det bare Dineo, der bliver kastet i ansigtet på dem, fordi vi både har et blogindlæg, og vi har 3 videoer, som ligger lige her. Så der er bare endnu større chance for, det er os, der får modtagerens opmærksomhed, og det er jo i sidste ende det, som det hele handler om. Kan vi få opmærksomhed, og kan vi gå ind og styrke vores brand på den måde, ved altid at være til stede, når folk skal bruge os. Et andet godt eksempel, det er bare sådan noget som rubrik 638. Jeg bruger tit det her som eksempel, fordi det er også et eksempel, hvor Skattestyrelsen selvfølgelig rigtig gerne vil ligge nummer 1. Erhvervsstyrelsen vil gerne ligge nummer 1. Men vi ligger igen og bare sådan overtager pladsen, fordi vi både har videoindhold fra YouTube, og vi har en rigtig god blog. Et andet rigtig godt eksempel, et tredje eksempel fra samme sted, det er brandrelaterede søgninger. Og jeg springer lidt hurtigt igennem alt det her, fordi jeg ved godt, altså din tid er værdifuld, og min tid måske knap så værdifuld som din, men i hvert fald så skal vi ikke sidde og kede os alt for meget. Så jeg springer hurtigt igennem alle eksemplerne, så du kan se forskellige scenarier, hvor det her virkelig er powerful. Så vi har sådan noget som brand-relaterede søgninger. Normalt så vil man altid sige, at man skal have en side, som kommer frem, når folk søger på ens brand. For eksempel Dineo regnskabsprogram. Man skal have Dineo regnskabsprogram i ansigtet, når det er. Men udover at vi ligger med den her, så det som der normalt sker, når man har et brand, det er, at så vil Google gå ind og sige, okay, men det kan faktisk godt være, at du skal bruge noget andet end det her specifikke brand. Det kunne være, at du skal bruge billig eller economic. Og hvis vi ruller ned, så kan vi se, at economic ligger her lige nu. Ofte så ligger billig her faktisk også. Men over alt det her, så har vi 3 videoer fra YouTube, som bare er blevet embedded, der handler om Dineo, og det er faktisk på 3 forskellige måder. Den første her, det er en præsentationsvideo af Dineo regnskabsprogram. Hvad kan vi? Vi kan sende fakturer, vi kan bogføre, bla bla bla. Så har vi et langt webinar her på over en halv time til dem, der gerne vil have sådan en dybdegående introduktion til Dineo. Og så har vi faktisk en kortere video, der handler om bare sådan helt grundlæggende noget af det, som alle skal bruge. Hvordan sender man en faktura i Dineo?
Så på den måde så får vi løst rigtig, rigtig mange purposes og rigtig mange search intents på netop det her brand-relaterede term. Og det er noget, som jeg vil sige, et godt sted for alle at starte, hvis man skal i gang med at lave sådan noget her, det er, hvis du har et brand-navn, som kan give mening at lave en video til, som for eksempel Dineo, det er noget, der skiller sig lidt ud. Det er ikke bare, jeg ved ikke, hvad et godt eksempel, men lad os sige, at du har et meget generisk navn, så giver det måske ikke så god mening. Men hvis du har et navn, der faktisk stikker lidt ud, så giver det mening at lave nogle videoer til dit brand specifikt, igen for bare at komme til at fylde meget, meget mere. Så har vi en anden case her, som er for nogen, der hedder Pick Up Music. Det er en musik-app, hvor man kan lære at spille guitar, og de har også bare sådan rigtig, rigtig mange videoer, som ligger nummer 1, når man søger på forskellige termer, der handler om guitar og forskellige systemer inden for det at lære at spille guitar, og hvordan man spiller bestemte sange, og de har rigtig, rigtig meget godt indhold til det her, og der har jeg været med til at optimere mange af videoerne, som i dag har 1,7 millioner visninger, og nogle af dem har over 2 millioner visninger. De har bare rigtig mange videoer, som performer sindssygt godt, fordi ikke nok med, at det bare generelt er godt indhold, som bliver recommended til folk på YouTube, så er det også ting, som der faktisk rammer søgeresultaterne, når folk de søger på specifikke ting inden for, hvordan lærer man at spille guitar. Og det passer bare rigtig, rigtig godt sammen med deres brand, fordi man kan sige, i langt de fleste tilfælde, så det, som folk skal bruge en virksomhed til i det hele taget, det er til at løse et problem. Og hvis vi gerne vil løse et problem, jamen, så skal vi jo hjælpe folk. Og hvordan viser man bedre, at man kan hjælpe folk, end ved faktisk at lave noget indhold, der iscenesætter en selv som eksperten på det her område, og viser, at jeg kan sgu finde ud af det her. Jeg har også et lidt sjovt eksempel med her, som er fra en af mine egne videoer. Hvis man søger for eksempel, hvordan man pakker en pibe, eller stopper en pibe, er nok det mere korrekte term. Men så kommer en af mine videoer frem her. Og det er jo en sjov lille video. Altså det er bare, jeg helt grundlæggende, jeg laver videoer om ting, der interesserer mig, og jeg interesserer mig for piberygning. Så for 4 år siden, der lavede jeg den her video om, hvordan man pakker en pibe, og det er sådan set bare en helt stille og rolig video på 13 minutter, om hvordan man tager tobak og putter ned i en pibe på en meget optimal måde, og sørger for, at der er luftgennemgang. Og det er egentlig ikke andet end det. Men den har i dag, det lagde jeg bare lige mærke til, da jeg kiggede her den anden dag, den har 7.700 visninger nærmest. Og dengang jeg uploadede den, der havde den jo nærmest ikke noget. Og altså, går man ind og kigger i Analytics, nu kan jeg vise Analytics for den her, fordi det er min egen video. De andre tilfælde, der er det videoer, jeg har lavet for brands, så der af gode grunde viser jeg ikke bare deres Analytics. Men der kan vi se, at de her videoer, de får faktisk, altså det er visninger over tid, fordi det er det, vi kalder for evergreen-indhold, og det ved du 100% godt, hvad er, så det vil jeg ikke kede dig med definitionen på. Men det er indhold, som bare bliver ved med at klare det godt, uanset hvor længe den her video ligger der. Der skal noget andet indhold til, som er bedre end det, som kan vælte den af pinden, for ligesom at kunne destruere den her videos performance. Og overvej lige, sådan en video som den her, det var jo bare egentlig lavet for sjov. Alle de andre videoer, de har et brand i mente, eller et produkt, som man skal fortælle om. Og i sådan et tilfælde som med Pick Up Music, der har vi sat en helt funnel op for, hvordan vi får folk til at gå fra YouTube-videoerne over til at starte en gratis trial hos dem. Hos Dineo, der gør vi det samme, og men det handler mere om brand awareness end en decideret lead funnel. Så altså, overvej lige, hvor stærkt det havde været, hvis der var fyldt med tobak i den her. Altså et bestemt brands tobak i den her. Nok ikke lige den bedste branche at gøre det med, men du forstår pointen. Det kunne også have været en video om, hvordan man slår græs, og så var det en bestemt græsslåmaskine, eller det var et bestemt byggemarked, som jeg fortalte, at jeg havde købt græsslåmaskinen i, og fortalt om god service, og jada, jeg skal komme efter dig. Der er så meget mening i det her, fordi folk bruger faktisk lang tid sammen med dig. Et sidste godt eksempel, som jeg godt kan lide at bruge, det er faktisk specifikt hjem og fix, men det handler generelt om byggemarkeder. Fordi byggemarkeder, kan man sige, det er jo meget do-it-yourself-agtige produkter, de sælger. Det er sådan, her er et produkt, du køber, så tager du det med hjem, og så skal du nu til at finde ud af, hvordan du bruger det her produkt. Så det er et eksempel på en branche, hvor folk virkelig skal lære at sætte sig ind i, hvordan man gør X, Y og Z. Så det vil sige, at der er rigtig mange HV-ord. Og hvis du har lagt mærke til det, så på mange af de andre her, der er det HV-ord, som vi beskæftiger os med. Det er, hvad er? Det er explained. Det er ikke helt HV, men lidt derhen af. Det er, hvordan. Og det er faktisk et rigtig, rigtig godt sted at starte. Men det vil jeg vende tilbage til lige om lidt. Hvis du søger på, hvordan man spartler en væg, så er det højst sandsynligt, fordi du, ligesom mig på et eller andet tidspunkt, har stået der og tænkt, fuck mand, mine hænder, de sidder bare skruet omvendt på. Jeg aner ikke, hvordan man spartler en væg. Jeg er kontormus. Hvad gør jeg? Jeg søger på Google.
Og når man så søger på Google, så ved Google godt, okay, den her multiskænke skal til at lære, hvordan man spartler en væg. Jeg kan godt se, at hans hænder ikke er skruet ordentligt på. Vi giver ham lige en video, i stedet for noget tekst. Fordi i mange tilfælde, så foretrækker folk faktisk at se videoindhold, frem for at se tekstindhold. Nu den her video, nummer 3 her, det er en video, det er den, der har flest visninger af dem, og den har næsten 370.000 visninger, og det bliver ved med at gå op dag for dag. Den her nede, den har, jeg tror det er 160.000 visninger, og de andre har lidt mindre. Men der er sygt mange visninger at hente, og meget brand awareness at hente, og meget sådan, det er jo gratis eksponering på en eller anden måde. Du skal lave indholdet, det skal du altid, uanset om det er en betalt annonce eller hvad det er, så laver du et stykke indhold, som du så lægger op bagefter. I det her tilfælde, der er det bare gratis at få visninger på det. Altså overvej, der er jo ingen adspend bag det her. Det er jo bare videoer, der bliver lagt op, og så sidder dit brand og bliver eksponeret for 160.000 mennesker, som står i en situation lige nu, hvor de skal til at spartle en væg. Og hvad skal de nok ud over at spartle en væg? Så skal de også lære, hvordan de hænger et billede op. De skal også lære, hvordan de sætter et køkkenskab i, eller jeg ved ikke noget om den branche, men I forstår, hvad jeg mener, ikke? Og i de her videoer, det er sjovt nok altid Hjem & Fix-produkter, der bliver brugt. Det er altid en fra Hjem & Fix, der viser, hvordan man gør. Og det er Hjem & Fix ud over det hele. Så hvor går jeg hen, når jeg skal til at spartle min egen væg bagefter? Så går jeg Hjem & Fix. Det er jo klart. Så jeg håber, jeg har sådan fået vist dig nu de forskellige måder, hvorpå YouTube-videoer faktisk virkelig betyder noget, når det kommer til Google-søgninger, og hvorfor de er så vigtige i Google-søgninger. Nu vil jeg til at vise dig lidt, hvordan du kan gøre det her selv. Lad os sige, at jeg starter en Windows-pusservirksomhed. Det er meget nærliggende for mig, fordi jeg har lige lavet en video over til Dineo om, hvordan jeg startede op som selvstændig Windows-pusser i en uge. Lad os sige, at jeg vil gerne bygge et solidt brand her. Så skal jeg tænke på, hvad er det mine kunder, hvad er det for et problem, de står i lige nu? Mine potentielle kunder, de står lige nu og skal have pudset deres vinduer. Så hvad kunne de finde på at søge på? De kunne finde på at søge på, hvordan man pudser vinduer. Okay. Der ligger faktisk videoer her. Og det er det allerførste, som vi skal finde ud af, det er, hvad for nogle søgninger ligger der videoer på. Fordi det er den nemmeste måde at finde ud af, hvorvidt du selv kan lave en video, der kan rangere på et emne, det er ved at se, ligger der allerede videoer her. Og her kan vi se, der ligger faktisk videoer. Alle de her videoer, jeg har set dem, som sagt, jeg har lige selv skulle lære at pudse vinduer, og de er faktisk ikke særlig gode, nogen af dem. De er meget forvirrende, og de bruger teknikker, som man som nybegynder ikke rigtig kan bevæge sig ud i, og ja, det er generelt ikke særlig godt indhold. Så hvis jeg skulle til at lave videoer til mine potentielle kunder, så vil jeg helt sikkert gå ind og lave en video, der konkurrerer med dem her. Lave et bedre thumbnail, en bedre titel, lave en video, der bedre løser problemet. Men nu har jeg altså fundet ud af, at den her søgning ligger der videoer på, så der kan vi godt lave en video til. Hvad for nogle andre termer kan der være, som vi gerne vil... folk skal nok også ud i at købe noget til at pudse vinduer. Så hvad hvis vi siger vinduespudser lam? Til jer, der ikke ved det, så et lam, det er faktisk den her lille... det her. Det er et lam, den her ting her. Okay, der ligger faktisk ikke nogen videoer på her. Så kan jeg begynde at overveje, hvorfor er det, der ikke gør det? Jamen, det er nok fordi folk, der søger vinduespudser lam, det er folk, som gerne vil købe et lam. De vil ikke se en video om et lam. De er allerede ret overbevist om, at de skal bruge et lam, og de skal faktisk bare ind og købe det. Hvad kunne der ellers være? Vinduespudser udstyr. Okay, ligger der video? Der ligger faktisk videoer her. Okay, hvorfor ligger der videoer her? Det gør der højst sandsynligt, fordi at folk her, de er enten ude i at skulle købe udstyr, eller de søger på noget, der er så bredt, at de faktisk ikke ved, hvad for noget udstyr de skal bruge endnu. Og så vil det være oplagt at se en video med en autoritet, der fortæller mig, hvad for noget udstyr skal jeg bruge. De her videoer, kan jeg sige, deres thumbnails er ikke særlig gode, så det er et oplagt sted at gå ind og konkurrere. Lav en video, der er bedre end deres. Lav et thumbnail, hvor det faktisk afspejler lidt bedre, hvad det er, jeg skal til at se her. Man kan sige, på den første video her, der er et logo på billedet, som jeg ikke helt kan se. Jeg skal faktisk studere thumbnailet ret længe, før jeg finder ud af, at der er en stige, han står og holder. Ellers så ser jeg bare en lille mand. På det næste her, der er igen bare en lille mand, der ikke er særlig tydelig, som holder på hvad der ligner en flaske rengøringsmiddel eller sådan noget. Og så har vi den sidste her, der kan man godt se, der er noget vinduespudser udstyr, men det er faktisk ikke særlig flot repræsenteret. Så det vil faktisk være ret nemt at gå ind og lave et thumbnail, der kan få flere kliks end de her videoer. Ved bare at tænke sig lidt om og tænke over, hvordan gør vi det. Godt. Derudover,
Hvad kan man så ellers gøre? Jamen, man kan generelt lave de her søgninger og finde ud af, ligger der videoer på? Fedt, så kan jeg konkurrere på dem. Ligger der ikke videoer på, så skal man overveje, er det fordi, at folk ikke er ude efter en video på den her søgning, eller er det faktisk fordi, at der bare ikke er nogen god nok video? Og hvordan finder man så ud af, om der bare ikke er nogen video, der er god nok? Jamen det kan være ved, at man for eksempel går på YouTube og søger næste gang. Så den søgning, du lige har lavet på Google, prøv at lave den på YouTube. Se om der dukker noget op, som faktisk relaterer sig til det her. Hvis der gør det, så er det højst sandsynligt, fordi ingen af de her videoer egentlig er gode nok til at rangere, eller fordi at Google har besluttet sig for, det er ikke relevant at vise videoer her. Og så kan du enten vælge at droppe det, eller prøve det af. Noget andet, du kan gøre, det er, at du kan lave søgningen på engelsk, og se, dukker der videoer op, hvis jeg søger på det her på engelsk? Fordi der ligger jo meget mere videoindhold på engelsk på YouTube, så hvis der er videoer på engelsk, der bliver indekseret på en søgning, og de ikke gør det på dansk, så er det højst sandsynligt, fordi der bare ikke er noget på dansk, som bliver indekseret her. Og så kan du godt gå ind og prøve at gøre det. Når det kommer til selve at producere de her videoer, så vil jeg bare lige give nogle fif her. Det er ikke så meget det, jeg skal snakke så synderligt meget om. Men for det første, inkluder dit HV-ord i titlen. Brug næsten altid hvad, hvordan, hvorfor, sådan nogle ting, fordi det er bare en nem måde at fortælle YouTube, det her det er how-to-indhold, og det er noget, der skal rangere på how-to-emner. Det næste, du skal gøre, det er, at du skal sørge for, at tempoet i videoen faktisk, og længden, kan man sige, matcher den efterspørgsel, der er. Er folk lige nu ude efter en lang, dybdegående forklaring af alt inden for vinduespudserens verden, og skal have en 30 minutters gennemgang af udstyr? Der er nok ikke særlig mange af dem, kan man sige. Så det er højst sandsynligt mere hen af 5 minutters video, vi skal se, fordi folk vil gerne bare i gang med at pudse deres vinduer. De har ingen interesse i vinduespudsergrej. De skal bare lige have the bare minimum at vide. Så tænk lidt over den der intent, og brug det til, hvor lang din video skal være, og hvad for et tempo du skal holde. Det næste, det er, prøv at sørge for altid at lave et godt thumbnail. Nu har vi brugt der har været mange eksempler på søgninger her, hvor videoerne har på, de har virkelig ikke nogen særlig gode billeder. Altså, de har virkelig ikke nogen gode billeder. Jeg vil faktisk sige, det her billede er nok det bedste, fordi det er mest tydeligt, hvad der skal til at ske i den her video. Men der er faktisk ikke særlig mange sådan flotte farver og sådan noget. Farverne er meget mere pang og i øjenfaldene herop, men det er også bare et dårligt billede. Så prøv at lave nogle forskellige gode thumbnails, og se om du kan lave nogle, som der vil få flere kliks, end dem, der ligger her i forvejen. Helt overordnet, de bedste tips, som jeg altid runger som et ekokammer, det er, YouTube bekymrer sig om 2 ting. Du skal have folk til at trykke ind på din video, og du skal have folk til at se din video. Det med at klikke ind på videoen, det er titlen og thumbnailet, der gør det. Det med at se videoen, det har at gøre med, om du faktisk løser det behov, der er. Hvis du lagde mærke til det, så min video om, hvordan man pakker en pibe, den er rigtig lang. Altså, den er næsten 13 minutter. Det er fordi, hvad for et mood er det, folk er i, når de skal til at pakke en pibe? Prøv at høre, når man ryger pibe, så handler det om, at man er afslappet. Man sidder et eller andet roligt sted. Nu skal man bare lige til at pakke en pibe stille og roligt. Der er noget klassisk musik i baggrunden af videoen, der gør dig endnu mere afslappet. Og jeg tager det bare i et stille og roligt tempo, fordi det er. Men skulle jeg lave en video om top 5 vinduespudsergrej, så vil det gå sygt hurtigt, og så vil det bare være bum, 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 bum. Så match the mood, match den search intent hedder det, som søgeren nu har. Hvad er det, de er ude efter? Hvor hurtigt skal de have det serveret? Hvordan skal de have det serveret? Tænk lidt over det. Jeg håber, du kunne bruge det her, og jeg håber, du fandt det interessant. Jeg brænder i hvert fald for det her, og det håber jeg, om ikke andet, at du har kunne mærke, og synes, at det har været en fornuftig brug af dine 20 minutter. Hej hej.